Altså, du får ikke lov at sige mere, fordi vi skal videre. Der er stadigvæk mange, der er i tvivl om, hvad man skal stemme på søndag, når der er valg til Europaparlamentet. Der er en, der skriver her, hvad er det vigtigste for jer at få gennemført i EU? Helt grundlæggende, så skal vi gøre det mere trygt at være i Europa. Det skal være tryggere, det skal være grønnere, og så skal det være mere retfærdigt. Så har du altså mig, der skal hvad er de væsentligste forskelle egentlig på Socialdemokratiet og SF? For eksempel på meget af det grønne og på klima, der er vi jo meget enige med SF. Så er der også nogle områder, hvor vi ikke er enige, og det er blandt andet på udlændingepolitikken. Så kommer det næste her. Det, der spørges ind til her, det er, om du altid er enig med den socialdemokratiske gruppe i Europaparlamentet. Nej, det er jeg ikke altid. I er i valgforbund med SF og Å, altså Alternativ. Hvad betyder det? Ja, vi går sammen, så kan vi simpelthen sikre den grønne side af parlamentet, den rød-grønne side. Så hvis det er miljø og klima, man går op i, så synes jeg, man skal stemme på det grønne valgforbund. Ja, og jeg vil faktisk sige det lidt mere firkantet. Altså hvis man stemmer blot den her gang, så risikerer man faktisk at stemme sort. Hvad er bedst? Stemme på ens parti, stemme blank, eller slet ikke at stemme? Så jeg synes altid, man skal gå ned og stemme. Det er det vigtigste. Det her, det var i hvert fald nogle af de spørgsmål, jeg sendte ind, og vi har prøvet at svare så hurtigt, og så konkret og så kort, så vi har kunnet.